Så er det dælen fløjt med blød. Helge, et røbeløse, du tisser i sengen. Jeg orker det. Nej. Nu styrer du dig. Ja. Nu er det dælen fløjt med blød julen. Og Helge og så mig, vi har besluttet os for at fortælle jer alle sammen en lille julehemmelighed. Har vi det? Ja, vi har, Helge. Vi skal nemlig fortælle jer, dengang Helge og jeg så hinanden første gang, det var simpelthen til en juletamtam. Der kom der hjem med noget mere, end jeg lige regnede med. Helge! Det siger du altid, jeg giver ikke at høre det flere gange nu. Nej, men så stop mig. Ja. Altså prøv at høre, jeg fatter simpelthen ikke, prøv at høre dengang, at jeg giftede mig med Helge. Jeg må have været et kæmpe fjols, altså. Et kæmpe fjols. Prøv at høre, lille skat. Jeg var et kæmpe fjols dengang, Helge. Jeg var fuld den dag, lille skat, så det lagde jeg da slet ikke mærke til. At hvad, Helge? Kan du sige glædelig jul? Ja. Glædelig jul? Glædelig jul.